Jamen ja, alle jer, der skal i 7. eller 8. eller 9. klasse næste år og skal vælge valgfag på Tallerupskolen. Jeg har verdens bedste tilbud til dig, hvis du godt kan lide musik. Måske spiller du allerede et instrument, du spiller guitar, eller trommer, eller bas, eller klaver, eller noget helt andet. Eller måske synger du, kan godt lide at synge. Måske skriver du egne tekster og drømmer om, hvordan bliver det til hele numre. Hvordan får jeg dem udgivet, hvordan får jeg dem indspillet, så det lyder professionelt. Hvordan får jeg dem på iTunes, på Spotify. Hvordan får jeg videoen på YouTube med en masse views osv. Hvordan får jeg lavet mit eget musik og få det udgivet, så er det her præcis valgfaget til dig, for vi skal arbejde med musikproduktion i fuld professionel kvalitet. I løbet af året vil der være en lang række bootcamps på det her valghold, hvor vi får besøg af professionelle musikere, sangere og sangskrivere, som kan hjælpe dig med præcis det, du har brug for. Så skal vi besøge et professionelt studie, hvor vi skal indspille vores eget musik og selv prøve at mixe det i professionelle omgivelser. Og så skal vi besøge TV2, deres lydteknikeruddannelse. Kort sagt, vi skal smage på det, det er at lave rigtig musik. Det her valghold vil have en hjemmeside og en blog, hvor I hver især vil få ansvaret for hele tiden at lægge små videoer op af det arbejde, vi laver, så alle kan følge med i, hvad er det for nogle fede ting, som det her valghold arbejder med i løbet af året. Når året er gået, så får du et certifikat, der beviser, at du må bruge Tallerupskolens nye projektstudie. Du er uddannet i Cubase Pro 9 og kan derfor arbejde professionelt med lyd og sangskrivning og optage dine egne ting.